Vi optager. Sand, mand. Hey, vi skal have dig med på den sidste del, og du kommer med bagved. Og så er det gangbang der. Ja, begge sider. Ja, kom. Jeg tror, vores team bliver sure på os snart. så kommer jeg. Oh my god, det er en stor russer. Eller skyde. Skovsnart er nok til at holde os vende om.